Hej med jer alle sammen. Jeg hedder Johan Bylling Lang, og jeg er musiker og har et lille firma, der hedder JBL Music, Band Event Management. Og jeg har haft brug for DMF her på det seneste med en lille retssagslignende ting med et slovakisk FUP-firma, og der har jeg haft rigtig meget glæde af Michael Højris og DMF's tilknyttede advokat, så alle mine anbefalinger til dem og til alt det arbejde, der blev lavet inde på kontoret. Ha' det godt alt sammen.